Det var et af de sprøde steder i København, og jeg er rigtig klog. Det var dengang Dansk Turistforening gjorde noget ved det. De satte sådan en masse frække damer op til at tage sig af amerikanerne, der kom på besøg. Og det var næsten gratis. Og det var hyggeligt dengang. Vi var på grund, vi spillede rundt omkring dengang, og det var smadret dejligt. Det var det. Og nu spiller vi så her, og det håber jeg, vi gør hver eneste jul. Vi, at det er julefest, ikke? Ja, det er lidt tidligere, men vi har fået samlet det gamle band her til jer for jer. Og jeg skal lige præsentere de, altså, de lige gamle alle sammen, bortset fra det. Herude på fløjen, som har været med os tidligere, og som er med tilbage nu igen. I kender ham fra Bibelshistorien, Jan Eliassen. Han er profil. Og så ved gryderne, som i de rigtig gode gamle dage. Han der faktisk var med til at starte med Klipters, mine damer og herrer, Jan Jorskjæl Pedersen. Det er ham TMB præsenterer, det er ikke os andre på siden. Og herovre, helt over i krogen, der er, jeg vil godt bede om en hel ro nu. Han hedder Ole Rasmussen. Nej, ikke nu. Jeg skal lige fortælle færdigt. Han hedder mellemnavn Vinewurt. Ole Vinewurt Rasmussen hedder han. Og det gode med ham, det er, at han er fra Søborg. Og derude har han en vinfarm, lige ud til Søborg Havn. Ja. Og det går helt godt for Ole. Det går rigtig godt for ham. Og han spiller på det instrument, der ikke engang var opfundet dengang. Dengang var det klaver, hakkebræt, nu er det tilfald kogeplader. Ole Vinewurt Rasmussen, han bliver der klappet meget af. Og så orkesters Benjamin, han er par 70. Han har taget hele turen fra Bornholm for at komme herover i Søgangen. Han er en af Danmark, måske en af Skandinavien, måske en af verdens bedste guitarister, Steen Hansen! Selv kommer jeg fra Odense, hedder Heidi. Man kaldte mig for den fynske Laurie London. Der var derovre. Kan du huske Laurie London? Det var sådan en lille sorthåret fyr. Ja, det var jeg også engang. Med sådan nogle lange arme, så sang han det der. He's got the whole world. He's got the whole world.